Winx Club. For at aktivere kejserens trone, må Tritannus have fat i sejlene fra lyssøjlen, balance og kontrol. Winx er fast besluttet på at stoppe ham. I en kamp ved lyssøjlen bliver Layla angrebet af sin egen familie, som Tritannus har forvandlet til mutanter. Og han slipper væk med sejlet. Jeg burde mærke kræfterne, der kan regere i det uendelige ocean. Kejserens trones kræfter flyder igennem mig. Men det gør de ikke. Hvad er der galt med den tingest? Nu forstår jeg. Tronens ben. De er knækket. Okay, så skal vi hen til koralcirklen. Den må være hernede et sted. Spørgsmålet er bare, hvor? Hvis vi koncentrerer os, burde vi kunne mærke, hvor vi skal hen. Ja, du har ret, Flora. Kom så, piger. Jeg tror... Se! En sti! Kom så! Koralcirklen! Kom så! Vi er der næsten! Hvad er det, der sker? Hurtigere! Ja! Vi kan klare det, piger! Wow! Hvad er det for nogen? Det bliver mørkere. Lys! Vi må have lys! Stella! Men... Stella, skynd dig! Kom nu, Stella! Brug Sirenix-lyset! Men jeg ved ikke, hvordan... Nå, det gik ikke så godt. Vær søde og kom ind i kontrolrummet, piger. Hvad skete der, Stella? Det ved jeg ikke, frøken Faragonda. Jeg gik i stå. Jeg forstår. Men det her var det rene ingenting i forhold til de udfordringer, I møder i det uendelige ocean. Sirenix er stærke kræfter, og derfor kræver det stor viljestyrke at mestre dem. Du må finde styrken inde i dig selv, Stella. Ja, frøken Faragonda. I må alle finde den styrke. Ja, frøken Faragonda. Udmærket. Det var det hele for i dag, piger. Jeres træning fortsætter i morgen. Jeg klokkede virkelig i det, var Bloom? Ja. Men jeg ved, du godt kan. Hey, kan vide, hvordan Layla har det på Andros? Velkommen hjem til Andros, min smukke datter. Far, mand! Min søde skat, hvor har vi savnet dig. Hvor er jeg glad for at se jer.
I lige måde, min kære. Men vi ved, hvorfor du er kommet. Tritannus. Jeg så min onkel, Kong Neptun, Tante Ligeia, mine fætre. Far Tritannus har forvandlet dem til monstre. De tjener ham, viljeløse. Ja, det ved vi. Han har knust vores familie. Jeg må stoppe ham. Og jeg har vist noget, der kan hjælpe. Kong Neptuns sværd. Havfruerne fandt det, da de flygtede fra havslottet, da Tritannus havde angrebet. De tog det med til mig. Det har ingen kræfter på land. Det er skabt til at blive brugt i havets dyb. Tag det, prinsesse Andros. Brug det til at besejre Tritannus og få familien tilbage. Ved Kong Neptuns sværd svæver jeg, at jeg ikke vil give op, før Tritannus er drevet ud af det uendelige ocean. Hvor sagde han, vi skulle hen? Hen til noget, der hedder lyssøjlen. Han prøver at få den dumme kejsertrone til at virke. Der er den! Lyssøjlen! Den oplyser den magiske dimension. Sejt nok. Hvorfor er det, vi er her? Da jeg så, at benene på kejserens trone var knækket, vidste jeg, at man kun kunne få tronens kræfter tilbage på én måde. Det uendelige oceans søjler. Søjlerne er fundamentet for alle verdener. De får deres kræfter fra sejlene, så dem skal vi snuppe. Og sætte dem ind i tronens ben. Ding! Og så vil de aktivere tronen. Og jeg bliver kejser af det uendelige ocean! Og jeg er kejserinde! Ja! Hør lige, søster. Hvis vi ikke passer på, ender vi med at vaske op. Og bære skraldet ud. Det der er det første. Lyssøjlens sejl. Så lad os tage det. Ja, kom så, bæster! Også jer! Wow, tak fordi vi må være med. Forsvar søjlen! Fremad! Holdt! I må ikke nærme jer lyssøjlen. Det er noget, du tror. Angrib! Få dem så af vejen! Ja. Tornado! Mørk lynild! Sejlet! Og nu er det mit! Hvis bare vi vidste, hvordan man kan stoppe mutanterne, uden at skade dem. Det ville virkelig hjælpe Layla. Men hvordan? De angriber, når Tritannus befaler det. Der må findes en besværgelse. Hvad med, at jeg spørger min Serenix-beskytter? Ja! Serenix-æske.
Serenix beskytter, hjælp mig! Hvad kan jeg gøre for dig, Stella? Kan man få stoppet vores fjender, uden at skade dem? Det er et virkelig dybt spørgsmål, og svaret må du lede efter i dit eget hjerte. Når du åbner dit hjerte for dine kræfter, du skinnende solsfe, så vil dit lys skinne. Hvad sker der nu? Solen! Nu går den ud! Orital, solen. Hvad sker der? Så lige se. Solen. Nej. Jamen dog. Solen! Hvor er solen? Frøken Fagonda, hvad sker der? Der er noget grueligt galt. Mørke kræfter er på spil, og de påvirker alle verdener. Alle verdener? Selv Solaria? Ja, selv Solaria. Jeg må tage hjem. Min far, uden solen, kunne han dø. Jeg må tage til Solaria. Lige med det samme. Det gør vi alle sammen. Vi må finde ud af, hvad der foregår. Ja, og Solaria er et godt sted at begynde. Nej, far. Radius, er du okay? Jeg hørte dig ikke banke på. Det må du undskylde. Tilgiv mig, men det uendelige mørke. Jeg er så bekymret. Solarias anden sol vil kompensere for det. Ja, som du ser, lyser den stadig. Ja, og det er godt. Men Radius, jeg er nervøs. For Solaria og for dig. Solaria har det fint. Det har jeg også. Og nu må du have mig undskyldt. Radius. Hvis bare du kunne glemme din stolthed og tage imod hjælp fra dem, der holder af dig. Radius! Nej! Hjælp! Hvad sker der, Teredor? Hvad sker der med Andros? Mor! Far! Se! Far! Jeg har aldrig set havet opføre sig sådan. Formørkelsen får Andros ud af balance. Og alle verdener i den magiske dimension. Alle verdener? Men hvad er årsagen? Det uendelige oceans søjler. Hvis de er ustabile, vil hele den magiske dimension falde. Noget må have svækket en af dem. Noget. Eller nogen. Stella! Mor, hvad laver du her? Hvor er far? Din far kollapsede. Hans læge er hos ham nu. Formørkelsen. Den har påvirket begge Solarias sole.
og Solarias konge kan ikke leve uden vores sole. Mor. Så, skat. Jeg ved det. Vi er nødt til at gøre noget. Og vi må gøre det i en fart. Det er Layla. Jeg tror, jeg ved, hvad der sker. Det kommer fra det uendelige ocean. Så er det der, vi tager hen. Vi ses der. Stella, vi tror, vi kan hjælpe kong Radius, men vi er nødt til at tage afsted. Bliv du hellere her. Dine forældre har brug for dig. Nej, jeg tager med jer. Hvis der er nogen, der skal redde min far, så er det altså mig. Er det ikke rigtigt, mor? Jo, helt bestemt, min skat. Du må gøre alt, hvad du kan for at stoppe truslen mod alle verdenerne. Og mod din far. Vi vil alle sammen gøre alt, hvad vi kan. Kom så, piger. Wings, transformer! Magiske Wings, Wings! Bloom, drageflammens fe! Stella, den skinnende sols fe! Teknologiens fe! Flora, naturens fe! Musa, musikkens fe! Magiske Wings, Sirenix! Det er også mørkt her. Du havde ret, Layla. Det er her, problemet er. Bloom! Det er Serena. Vi er så glade for, at I er kommet, Wings. Lyssøjlen Selja har tilkaldt os. Lyssøjlen er under angreb. Tritanus? Ja. Og hans mutanter. Og Trix. Vis os vejen. Og hurtigt. Lyssøjlen er blevet så svag. Kom så, Wings. Jeg håber ikke, vi kommer for sent. Wow! Hey! Hypnobølge! Blomsterorkan! Det er Wings. Afsted! Tilintetgør dem! Lad du stadig Ice kæmpe for dig, fætter! Hvad er det? Halt! Overgiv dig, heks! Nixon! Snestorm! Sig farvel, små undervandsrotter. Ikke i dag! Ildspræder! Isprismer! Det skulle du ikke have gjort, blomsterpige. For nu er du færdig! Det får vi at se! Digitalslag! Darcy! Øredøvende akkord! Du skal ingen steder hen, Tritanus. Mutanter! Kom her, I bæster!
Blækkelistrer! Gør dem ikke noget! Det er måske min familie! Men vi må stoppe dem! Og denne gang tror jeg kan. Når du åbner dit hjerte for dine kræfter, du skinnende solsfe, så vil dit lys skinne. Mor, far, I giver mig styrken til at gøre det her. Serenix lys! Stella! Hun gjorde det! Nej! Denne gang har jeg dig, Tritanus. Lavasted! Tritanus, pas på! Nej! Det der skete bare ikke. Hvorfor har du skadet hende? Jeg knuser jer alle sammen! Kom så! Stella må genoprette lyssøjlen for at få solen til at skinne igen og kurere sin far. Samtidig står Layla ansigt til ansigt med den barske virkelighed. De mutanter, hun slås med, er hendes elskede familiemedlemmer. Kan Neptuns sværd hjælpe Layla ved at ophæve Tritanus' forbandelse?